udføre beviset for projektionen af en vektor på en vektor. Vi starter med den her sætning. For to vektorer, vektor A og vektor B, hvor vektor B ikke er lige med 0-vektoren, gælder det, at projektionen af A på B er lige med vektor A prikket med vektor B divideret længden af vektor B i anden gange med vektor B. Det er simpelthen det, vi vil bevise. Og vi starter her med at konstruere en tegning for det bevis, vi gerne vil udføre, og det er jo som rigtig sagt det her. Vi starter med, at vi har et punkt P, hvor vi har to vektorer, der går ud fra vektor A, som slutter i punktet Q, og vektor B, som går fra P til T. Herefter så tegner vi en linje gennem P og T, altså forlænger vektor B-princippet. Og herefter så tegner vi en linje fra Q, der skærer linjen L, som vi lige har tegnet gennem P og T, vinkelret. Og det er så længden fra P til N, der er projektionen af A på B. Og det vil vi så gå ned i dybden med. Vi kan se, at projektionen af A på B, den svarer til længden eller vektoren Pn. Vi kan se, at PQ, som vi også kalder for A, den er lige med vektor Pn plus vektor Nq. Dermed så kan vi sige, at vektor A er lige med projektionen af A på B plus vektor Nq. Og da projektionen af A på B er parallel med vektor B, så ved vi fra vores teori omkring vektorer, at der må findes et tal t, så projektionen af A på B er lige med t gange vektor B. Endvidere ved vi, at vektor Nq står vinkelret på vektor B, hvilket vil komme os til hjælp senere i beviset. Det vi gør nu, det er, at vi vælger at prikke vektor A med vektor B. Og det første skridt, det er, at vi omskriver vektor A til projektionen af A på B plus Nq. Næste skridt er, at vi prikker ind i parentesen, så vi får vektor A på projektionen af A på B prikket med vektor B plus vektor Nq prikket med vektor B. Næste skridt skal vi så bruge, at vi ved, at vektor Nq og vektor B står vinkelret på hinanden, eller ortogonalt. Det kommer vi til, og det ved vi, at når de står vinkelret på hinanden, så er det lige med 0. Så vi skriver endnu en gang vektor A projekteret på vektor B prikket med vektor B plus 0. Vi ved fra tidligere, at der må findes det her tal, så projektionen af A på B er lige med t gange B. Så nu indsætter vi t gange vektor B på projektionen af A på B's plads og prikker den med vektor B. Næste skridt er så, at vi prikker ind i parentesen og sætter t udenfor. Og så er vi egentlig kommet til det første skridt. Hermed så ved vi nu, at vektor A prikket med vektor B er lige med t parentes vektor B prikket med vektor B parentes slut. Så kan vi så rykke lidt rundt på den her ligning ved at vi dividerer med den her parentes, så der kommer til at stå t lige med vektor A prikket med vektor B divideret B prikket med sig selv. Og da vi ved, at en vektor prikket med sig selv er det samme som længden af vektoren i anden, så bytter vi det simpelthen bare ud. Hvis vi så sammenholder det, vi har fundet frem til nu, med at vektor A projekteret på vektor B er lige med t gange vektor B, og vi får hermed, at projektionen af A på vektor B er lige med A prikket med vektor B divideret længden af vektor B i anden gange B, fordi det er det, vi kom frem til her. Og hermed har vi beviset for en projektion af vektor på vektor.